Det her er Boss Babes Bootcamp. Det gik helt galt. Nu har jeg trænet Creator Campen i snart et halvt år, venner. Og nu er det altså ved at være tid til at være sommer. Så det er lidt svært at få dem ned i centeret. Men ved I hvad, venner? Så er det fandme godt, at pigerne er friske på at vise drengene, hvordan man gør. Boss Babes Bootcamp, venner. Senere har han da sagt, at hun kommer til at bænke 100 kilo før Søndergaard. Damn. Smid lige en kommentar, om I tror, at Sønder når 100 kilo bænk før Senja. Tak skal I have. Så det, der sker nu, venner, det er, at jeg har sagt til tøserne, at de skal lave sådan et spørgeskema, så jeg har nogle oplysninger på dem. Og det, der bliver sat med gennemtænkt her for morgenstunden, det kan jeg altså godt se. Ja, det er noget andet med boys, det er bare sådan, det ved jeg ikke. Og så er det bare videre, men ja, det er godt at have lidt selvreflekterende tøser med hernede i dag. Ikke lige fisk. Der må jeg også melde mig enig, faktisk. Ikke lige fisk? Kun tunmus. Jeg kan også godt røget laks, faktisk. Laks, så kan lige tage. Okay, så der er noget fisk, man godt kan, hva'? Ja, jeg synes. Ja, ja, jeg synes, det ser også godt spist. Fylde mig, jeg kan ikke lide fisk. Jeg kan godt lide røget laks, jeg kan godt lide tunmus, jeg kan godt lide sushi også. Ja. Altså, de er allerede helt skøre, de er. Ja. Nogle spørgsmål, eller skal vi bare gå i gang med det hele? Alright, girls. Nå venner, velkommen til Boss Babes Bootcamp. Jeg har altså Silke med hernede i dag, jeg har Senja med hernede i dag. Og de skal køre os godt igennem, vi skal lave en styrketest på dem og se, hvor stærke er de egentlig. Og det er mit nye koncept her på, på kanalen. Nu har jeg jo lavet en masse med en masse gutter, en masse mandlige content creators. Nu så jeg tænker, at vi skal også have tøserne på banen for at vise, at de også kan være bum fucking stærke. Og nogle gode eksemplarer derude. Så det bliver en fornøjelse at træne de to i dag, og der kommer selvfølgelig også nogle senere hen. Nogle flere mennesker, men vi har altså Dream Teamet til at starte op på. Velkommen til. Farve på. Ja. Det var den gode blush der gang. Ja. Blush i hele hovedet. Det fatter jeg ikke ud af det der. Du skal ikke lide det. Ja. Nå girls, vi skal dødløfte. Og vi gennemgik dem jo lidt sidst i forhold til sådan, når vi skulle løfte op. Så hvis vi bare lige gennemgår det hurtigt i dag, og så prøver vi spændende bare at køre på, hvor I bare kører skiftevis. Find jeres indikator, hvor I gerne vil holde. Hold fast, få den tæt på jer selv. Hold hoften højt. Bryst frem. Og så løfter I swing bare op her. Er vi der i dag, så vi klarer. Gennemgår lidt teknik, men hvad sker der for den der sang? Har du godt lige sat Faneflex på? Nej, den kører. Det er top 50. Så det er jo også fuldstændig sindssygt. Så han jo faktisk nået op. Jeg så på TikTok, han var lige ved at være der. Ja, men han nåede jo 33, så skriver jeg til ham. Det, der, det er jo helt sygt. Ja, nu skal vi have det her den sang med, ved. Nå, så skal se. Hvor mange skulle vi tage? Vi tager 5 reps, okay. Og så kører vi opad. Og så når I ikke kan tage 5 reps mere, så ved vi, at vi har fundet jeres maksfemmer. Og så noterer vi det. Yes, der er lidt noget med der, sammen med skuldrene. Sådan der, og løft op. Professional cross athlete, Danmarks største TikToker her in the making, ikke? Altså, wow! Det føler jeg, at vi cutter fra. Ja, den cutter vi fra her. Ja. Men hey, 10 for 60.000, ikke? 10 for 60.000. Ja, man kan få det med, hva'? Ja, ja. Det skulle man gerne. Alright, okay, hun er der, hva'? Nice, for sår. Du har den? Ja, flot. Rigtig, rigtig flot. Og så. Tak, hvad? Du har det sødeste ufo. Ja. Kom, løft. Ja, tak.
Fyber du. Nice. Dropper lige på, mand. Kom så. Kom. Løb. Du har den. Du har den. Ja, tak. Og sæt den. Vi har to mere. Vi har to mere. Har vi det? Ja, vi har to mere. Kom så. Du har den. Jeg tager mig op og kom. Ja tak, kom nu. Kom så, du har også en mere senior. Skal jeg lige så du har mig. Nej, kom. Ja tak. Ja, yeah, fucking go. Og så har vi det, så har fucking godt gået. Woo! 50 kilo right there. En only girl, der kommer på nu, Sylvia. Kom så, løft op. Sådan, flot. Nå, ja tak. Igen. Kom så. Pust ud. Træk vejret ind her. Og spænd op. Kom. Kom nu. Ja, tak. Kom igen. Kom nu. Løft til. Du har den. Stadig flot form. Kom så. Har en mere. En mere. Kom. Op. Ja, det er. Fuck yeah. Det er motherfucking boss, babe. Right there. 3 til min boss. Føl dig som en babe. Skulle det være dig, så skriver du bare hernede. Det er sådan, når man starter med at træne, det er sådan helt generelt set, der vil det nok føles en lille smule fucked. Og det vil der være nogle øvelser, der gør, fordi sådan, hvis du ikke er vant til at træne eller bruge de her muskler så meget, så er dit nervesystem ikke gearet til det, så du kan godt føle meget shaky. Men når du så har trænet det nu i en måned, så bliver det helt allerede meget mere stabilt der. Det er lidt sådan, jeg plejer at forklare det sådan, lad os sige, at jeg beder jer om, at nu skal I køre til Helsingør. I har ikke nogen GPS, I har ikke noget, så I kører op. Det går lidt langsomt, I kører nogle omveje, I gør sådan lidt af hvert. Jeg har ikke kørt op 10 gange, jamen så bliver I bedre og bedre, og lige pludselig kender I den hurtigste vej. Lidt det samme med, når man sender nervesignaler ud til musklen, de muskelfiber, man skal bruge, hvor sådan, det skal kroppen også vende sig til, når man styrketræner. På en eller anden måde, ikke? Ja. Men nu tager vi den bare lige sådan, som det er. Så vi skal have en max 5'er, og nu gør vi det sådan, at vi tager bare nogle helt basale ting. Så jeg ligger med øjnene under stangen, så samler jeg skulderbladene, så meget jeg kan her. Får røven en lille smule op mod jer selv, så I svejer lidt i ryggen. Og så finder jeg en indikator. For jeg begge to er nok meget fint med lillefinger sådan omkring den inderste her. Og så kører jeg sgu bare ud. Og så prøver vi bare. Og så vil jeg nok føle smægtigt sjovt. Og så bliver det, som det der. Hvem vil starte? Ja, jeg kan det godt kaste mig ud i det. Fy for den led. Den er tung. Og så har vi her, og så summer du bare ned. Ja tak, og så helt ned. Der. Det hjælper dig bare lige med balancen, du løfter dig selv. Kom så. Ja, det er fint. 2 mere. 1 mere, vi skal lige helt ned og kysse. Kom. Dertil, og ja tak, pause. Nice! Den kan jeg ikke skønne. Første gang på dødeløb eller på bænkpres. Ja, den er ikke vild med. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan, de fleste tøser er ikke så vild med den. Nu skal jeg også lige vende jer til den. Og det er bare rent styrketest, det her. Få den hele vejen rundt op. Der, og så løft ud. Det her, det er startpositionen, og så kom ned. Den er fint. Lidt længere ned mod maven. Der, fint. Hvis der hjælper bare med bevægelsen, løft dig selv. Kom igen. Der, 2 mere. Kan I trække vejret engang? Ja, kom. Jeg koncentrerer mig. Ja, så fint. Nice. Not so bad. Ja, vi prøver lige igen. Nu skal jeg se. Der er jo noget. I har jo begge to en lille smule løse håndled, siger jeg nu her, ikke? Det jeg mener med det er, at I begge to laver sådan meget den her i hånden. Så I egentlig bare ligger meget vægten på håndledet og kører. Nu overdriver det selvfølgelig. Men prøv i stedet for lige at rette en lille smule op, så den er sådan lidt mere her. Og så bare køre her. Bare tænk over det begge to. Alright? Der er 100 i bænk før og sønder, ikke? Og det har vi jo aftalt. Det har vi allerede aftalt. Så nu går jeg og holder ned mod 100.000, hvis jeg gør det så. Vi holder den. Sådan! Nice! Ja tak. Den var ondt, den der derinde. Den var ondt. Fucking godt kørt, tøser. Virkelig. Også bare det er sejt, at jeg sætter til noget, jeg aldrig har gjort før. Og så I bare accepterer, vi gør det bare, og så ser vi, hvor vi kommer henad med det, ikke? De sagde til mig sidst, at de ikke kunne mærke benene. Nu skal de kraftedeme mærke de ben. Altså. Hold nu kæft, hvor er pigerne bare seje, venner. Vil du også ligesom pigerne gerne være boss babes i egen krop, træne som en boss, føle dig som en babe, så husk, du bare kan trykke på linket lige nedenunder videoen her og skrive dig op til en fuld buongiorno samtale, så vi kan nå dine målsætninger. Ja, tak.
kom. Løft. Ja, tak. Og færdig der. Fint, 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 fint. Færdig. Kom her. Jeg skal lige se dine hænder. Det kan man. Ja, det er det. Jeg kunne også mærke. Mandehænder, det er ikke okay. Nej. Det er ikke okay. Ved du hvad, de får det ud. Kvinder skal have bløde. De får trofæerne, venner. Ja, jeg ved det godt. Trofæerne. Det går stærkt. Ja, det går stærkt. Ellers skal I jo komme med handsker på. Nej, glem det. Nu skal jeg se, hvad I skal. Det bliver fucking godt, det her tøs, at den ene skal hele vejen ned, så I løber med den her. Hele vejen ned, vender den rundt og løber tilbage igen. Den anden skal sidde her og lave mavebøjninger, indtil den anden er tilbage. Okay. Så der laver man her, der laver man mavebøjninger. Bare her, helt op. I kan også bare lave crunches her. Det er fint. Så længe I bare holder af i gang. Okay? Og det skal vi gøre 3 gange. Så hurtigt som muligt, og når vi har gjort det, så er vi færdige for i dag. Er vi på den? Ja. Okay, vi kører om 3, 2, 1. Let's go! På det der pik, hvor man smiler stadig. Men man hader dig ikke. Men hader dig lidt, men hader mig lidt alligevel. Kom nu. Skriv lige ned i kommentaren, var det her nogle boss babes? Og I kan bare sige ja. Ja. Ellers skulle vi prøve det selv. Mangler dig, Daniel. Ja, åh ja, nå, jeg skal også køre, ja. Men husk nu, vil du selv være boss babe, så kan du kontakte mig lige her på linket nedenunder. Ja. Okay, jamen de er værre end boysene. Nu sætter de meistertingene. Nu skal jeg bare skubbe dem åbenbart. Okay. Ja, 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 okay. Er vi klar? Er vi klar? Ja, okay. Så vil jeg også have et bondhorn, så giv mig lige den her. Woo! Og tilbage igen, Daniel. Det er fuldstændig sindssygt. Man må ikke bede pigerne om at gøre noget. Men det er åbenbart ikke selv, du gør, hva'? Venner, hvis du kunne lide den her video, så skriv Boss Babes Bootcamp ned i kommentarfeltet. Og så bare tak for at I så med. Let's go.